Vi er på vintercamping i Østrig. Nærmere bestemt på Sportcamp Wufallgut i Bruck. Sportcamp Wufallgut er en moderne og hyggelig campingplads med nogle helt fantastiske faciliteter. Alting fungerer upåklageligt her på campingpladsen. Vi er især ret imponeret over de flotte servicebygninger. En ting er, at de er nye og meget moderne. En anden ting er, at der altid er rent og pænt, uanset hvilket tidspunkt på døgnet man kommer derpå. Servicebygningerne på Sportscamp Wufallgut er rigtig flot anlagt med springvand og en lille sø foran indgangen. Toiletrum med mange vaske, og der er altid rent og flot. Der er baderum med håndvaske og brusebade. Der betales ikke ekstra for varmt vand. Vil man rigtig forkæle sig selv, kan man leje sit eget private badeværelse. Men så får man også adgang til sit eget badekar og brusebad med mere. Desuden er der både vaskeri og køkken i servicebygningerne. Vaskeriet har plads til, at der også kan tørre skitøj. Køkkenet er lidt specielt, i det der hverken er komfur eller ovn. Der er kun vaske beregnet til opvask. Maden forventes det, at man tilbereder i campingovnen. Sportscamp Wufallgut er både campingplads og hotel, og alt er i absolut luksusklasse. Her er blandt andet wellness og sauna, så man kan lindre de ømme muskler efter dagens skiløb. Skulle man være for træt til selv at lave mad i campingvognen, så er der en rigtig god restaurant på campingpladsen. Der var arrangeret spisning for deltagerne på LMC Winter Rally flere aftener i løbet af ugen, og det var både hyggeligt og morsomt. I aften er der fælles spisning med hele det her LMC Winter Rally, og det er italiensk buffet, og tro mig, det ser bare rigtig godt ud, det her mad. Jeg har fået fyldt tallerken alt for meget, og faktisk så synes jeg, at tallerkenerne er for små, men ja, så må man jo bare gå flere gange. Nu er det jo en italiensk buffet her i aften, men jeg må sige, at musikken har ikke særlig meget med Italien at gøre. Den er meget østrigsk, og det er virkelig rigtig Tiroler-musik. Men ved du hvad, det er super hyggeligt. Og så er der faktisk også mulighed for at danse, så nu skal jeg lige til at kigge rundt, om der er en eller anden, der har lyst til at danse. En dag mere var ved at være slut, og også i dag havde vi haft en herlig dag sammen med de øvrige deltagere på LMC Winter Rally 2013. Men i morgen skulle vi være os selv. Der ville vi nemlig op og stå på ski på Smittenhøe ved Selam Sea. Så skal vi endelig ud og stå på ski, og det bliver rigtig sjovt. Vi har valgt at starte hernede fra Selam Sea, og så tage den her bane op. Og faktisk så kan vi komme helt op på toppen af Smittenhøe med den her bane. Og det er jo så det, vi skal prøve i dag. Det er muligt at leje stort set alt udstyr lige her ved lifterne, så man ikke behøver at svæve det igennem byen. Vi har valgt at leje ski og have støvler med hjemmefra, og to sæt ski med staver selvfølgelig, det bliver omkring 160 euro for 2,5 dage. Så det er ikke helt billigt, men det kan lade sig gøre, og det er rigtig fedt. Når man skal have et liftkort her også, det er jo heller ikke helt billigt. Faktisk betaler vi 231 euro for to personer at stå på ski i 2,5 dage. Det synes jeg er lidt peberet. Men ja, så koster det jo nok alle steder. Så er vi kommet op på toppen. Der er lidt tåget og lidt diset. Faktisk kan vi komme en lille smule længere op, men det gider vi altså ikke i dag, for der er simpelthen så tåget deroppe. Men nu går turen nedad, og det skal nok blive sjovt. Det var sjovt at stå på ski igen. Det var længe siden, vi sidst havde prøvet det, så et styrt eller to kunne ikke undgås. En ting er, at det er smadret sjovt at stå på ski. Man er lidt rusten, men det er rigtig sjovt. Den anden ting er jo den her fantastiske naturoplevelse, der er. For lige prøv lige at se den udsigt her. Det er jo helt utroligt smukt. Efter et par timer på ski, så meldte sulten sig. Heldigvis er der masser af steder på vej ned ad pisten, hvor man kan få noget at spise og drikke. Der er rigtig mange steder undervejs, hvor man kan få noget at spise faktisk. Jeg tror, at der er 5-6 stop på vej ned, hvis man skulle tage dem alle sammen. Det er rart, at man kan lige stoppe ind og få en pause, få hvilet benene lidt og få noget at spise. Skiområdet ved Selam Sea er helt fantastisk. Der er mange nedfarter og masser af lifter.
og liftkø oplevede vi stort set ikke. Vi havde mange dejlige timer på ski, og det er helt sikkert et område, vi vender tilbage til. Når man kommer tilbage til sin campingvogn efter at være ude at stå på ski en hel dag, og op på toppene, der er strålende solskin, og der er rigtig fint vejr. Men når man kommer herned, så står sneen bare ned. Jeg vil lige sige stænger, men det føles næsten sådan. Så der er altså godt at have en lille entré her foran. Så det er til at komme ind i campingvognen, og man kan stille sine støvler, og man kan have ting og sager stående her i forteltet. Når man vælger et vintertelt, så skal man altså tænke på, hvilke forhold det skal stå under. Her kan så hurtigt falde både mellem omkring en halv meter sne om dagen. Så er det altså vigtigt, at det er et rigtig stærkt stel, og det er også vigtigt, at det er en god kraftig dug, så man er nem at gøre ren. Og det er vigtigt, at der er en god hældning på taget, så sneen den bare glider af taget, i stedet for at ligge op og presse teltet ned. Efter en lang dag på ski, er det rart at komme tilbage til den lune campingvogn. Og det er netop, når det sneer kraftigt og det fryser, at man for alvor forstår betydningen af en super vinteroptimeret campingvogn. Nu er vi kommet ind i den dejlige lune campingvogn. Og den her Scandica, ja, den er jo som sagt optimeret til vinterbrug. For det første så varmesystemet, det er Alde Varme, Aldes sidste nye varmesystem, 3010 eller 3010, hvis du vælger at kalde det det. Alde Varme er, at der simpelthen er ført radiatorer rundt i hele vognen, og det er vandvogn varme. Og nu er det ikke vand, der er brugt, fordi vand, det vil jo fryse om vinteren. Det er glykol, som slet ikke kan fryse. Samtidig så er der også vandbåren gulvvarme, så der er en rigtig høj komfort her i campingvognen. Der er mange fordele ved Altevarme. En af fordelene er, at man slipper for den der blæserlyd, man normalt har ved almindelig blæsevarme. En anden fordel er, at varmen bliver jævnt fordelt i hele campingvognen, og det gør den ved de her radiatorer, der er hele vejen rundt. Det gør, at man faktisk har en komfort, som man stort set har derhjemme også. Det er rigtig, rigtig rart. I den her Scandica er der gjort endnu mere for at højne komforten. Luftcirkulation er meget vigtig for, at komforten i en campingvogn er god, og den er så godt optimeret i den her Scandica. Nede langs gulvet, der er der en masse riste hele vejen rundt i campingvognen. Der trækkes der luft ind. Her bag ved mig her, der er der også nogle riste, og der kommer luften så op. Den bliver simpelthen ført om bag ved ryglænene her. Samtidig så bliver den jo ført op af væggene, hele vejen op i overskabene, hvor den så kommer ud bagved en plade derop. Det betyder også, at der ikke er noget kondens, f.eks. ind i skabene. De tøj, det er altid tørt, og det er altid lunt. Det er rigtig dejligt. Altevarmen i den her Scandica har også den store fordel, at den kan både køre på strøm, og den kan køre på gas. Og det er faktisk meget økonomisk. Når du kommer frem til et land, nu er vi f.eks. i Østrig. Hernede der er gassen meget billigere end strømmen, så har vi simpelthen fået permanent gastilslutning til vognen, så alt det kører på gas, inklusive køleskabet. Nogle steder, så strømmen billigere, ja, så vælger du så at køre din Altevarme på strøm i stedet for. Begge dele er muligt. En anden stor fordel ved Altevarmen er, at den er termostatstyret. Det vil sige, at du sætter den til 20 grader, ja, så holder den altså 20 grader, uanset hvilken temperatur der måtte være udenfor. Selvfølgelig er det varmere, jamen så lader den bare være med at tænde. Er det koldere, så tænder den for varmen. Alle magasiner i campingvognen har selvfølgelig dobbeltbunden. Det giver en rigtig god isolerende effekt. Og en ting, jeg har bemærket, er, at der på ingen måde er fodkoldt, eller det trækker slet ikke ned ved gulvet heller. Der er selvfølgelig de tvangsudluftninger, der skal være, for det skal der være i en campingvogn. Men de er altså lavet på en måde i den her Scandica, så det, der er en rigtig høj komfort. Når man sidder her i sidegruppen, så kunne man godt forestil sig, at man fik noget kulde fra vinduerne. Men der har LMC altså brugt Zeiss' nye vinduer, og jeg må sige, at jeg er meget, meget overrasket over, hvor lidt kulde jeg kan mærke fra vinduerne. Det kan jo være, fordi det er dobbelt vinduer. Jeg ved det ikke, men gode er det i hvert fald. Nu er det her jo en campingvogn, som sagt, der er optimeret til vinterbrug. Og om vinteren, så har man altså desværre en masse vådt tøj, og hvis man kan lide at stå på ski eller kælke, ja, så får man endnu mere vådt tøj. Det har LMC tænkt på, og det har de gjort ved det skab her. Herinde så er der faktisk et varmeskab, eller et tørreskab. Der er en rist i bunden, nedenunder er der en radiator, så der stille og roligt kommer varme op igennem bunden af skabet. Og så kunne man jo godt blive bekymret for kondens og for fugt. Men det har de også løst, for selvfølgelig så er der en udluftning op i toppen af skabet. Udluftning, det er vigtigt i en vogn, som er så tæt som den her. Så derfor så er der den her praktiske låge her. Her har man en mulighed for at lufte ud. Det kan være svært om vinteren, fordi taglurene er dækket af sne. Vinduerne, ja, de er måske heller ikke lige til at få op. Så her har man en mulighed for at lufte ud, uden at man nødvendigvis skal åbne vinduer eller døre. Og så har jeg også tænkt på, om sommeren må den jo også være rigtig praktisk, fordi man kan have vinduet åbent eller have fået luft ind her, selvom man skal gå fra vognen, og så er man sikret for skybrud eller andet, der kommer stadig frisk luft ind. Den luftcirkulation, jeg snakkede om med restene nede ved gulvet og restene op bag ved hynderne, ja, det er altså ikke kun i sidegruppen, det er også i køkkenet. For at se her, der er altså
kommer masser af varm luft op her. Og nede ved gulvet, der er også riste, hvor at luften bliver trukket ind. En skøn uge med vintercamping, dejlige rejsefælder og masser af oplevelser er nu slut. Vi spiste alle sammen i restauranten den sidste aften. Næste dag skulle de fleste af os køre tilbage til Danmark. Men én ting er sikkert. Det er ikke sidste gang, at vi tager campingvognen på skiferie.